Er du træt af at synge alene på værelset? Eller synes du, det kunne være fedt at synge sammen med andre, som også elsker musik? Så tjek de rytmiske kor ud på Herning Musikskole. I korene synger I de fedeste sange sammen. Udover det prøver I også at improvisere, synge flerstemmigt og meget andet. Det er sjovt at synge sammen med andre folk. At man sådan er sammen og synge. Så lærer man også bare mange andre at kende. Man skal gå til kor, fordi at man får et mega fedt fællesskab. Man udvikler sig utroligt meget, både personligt, men også fagligt. Det der med at stå foran andre og synge, det kan være lidt skræmmende. Men når man så står sammen i et kor, så giver det faktisk en meget rolig følelse, fordi man ved, at vi har hinanden. Så det er faktisk bare mega fedt også. Ja. Vi skal bare komme i gang. Ja. Så hvis du vil synge, grine og være en del af det fedeste fællesskab, så meld dig til nu.